Mit navn er Juanita Fraser, og dette er min historie, kampen mod udryddelse. Så find et behageligt sted, dæmp lyset og skru op for lyden, og kom med mig ind i en verden af fantasi. Introduktionen. På kanten af en skov, hvor skygger hvisker og ugler bærer hemmeligheder, vågner en enhjørning fra sin søvn. Hendes pels skinnede ren hvid under den opgående sol, og hendes horn glimtede gyldent som selve daggry. Hendes øjne var blå som det dybeste hav. Hendes navn var Debadia. Morgenen virkede almindelig, bladene rislede, fuglene sang. Skæbnen var allerede i bevægelse. Prøver af ild og mørke ventede bag bakkerne, og på toppen af mørkets bakker ventede den sorte enhjørning. Debadia indså endnu ikke, at hendes vej ville føre hende til at møde den onde sorte enhjørning, Dementor. Ville hun have modet til at omfavne sin skæbne,